Ja, hej og velkommen til I Love Whiskey. I dag har jeg besøg af Henrik. Og Henrik, jeg tænker på, inden jeg begynder at snakke for meget om dig, så skulle du måske introducere dig selv, hvem du er og hvorfor du er her. Tak, Henrik. Ja, jeg hedder Henrik Brandt, og grund til, at vi er her i dag, det er, at faktisk i dag, der udgiver jeg den første bog på dansk omkring amerikansk whisky. Amerikansk whisky, det har været min passion de sidste 5-6 år, og jeg har virkelig fordybet mig i det. Så det er, min baggrund er egentlig fra IT-branchen, men jeg opdagede whisky for en 5-6 år siden og fandt ud af, at der ikke rigtig var skrevet noget på dansk. Så begyndte jeg det her projekt, som faktisk kulminerer i dag. Ja. Og du ser den der udgivet, når du ser i dag, ja, så er det den 29. Det er den 29. november. Hvis nu du ser 2019. Ja, lige præcis. Ja, ja. Det er simpelthen i dag, den udkommer. Og man kan købe den online på Gads Forlag og Saxo og de mange andre online på handler. Og selvfølgelig i selve bogen. Og selve bogen, det er, altså, er det, det kan være så fejligt, det er den første bog skrevet om amerikansk whisky? På den første bog på dansk om amerikansk whisky. Og det er en bog, som er en begynderbog. Hvis man har lyst til at tage den på den måde, så den forklarer lidt om historien bag amerikansk whisky, og den fortæller lidt om, hvordan man laver whisky, hvordan man lærer whisky, som er meget specielt i USA. Og så fortæller den lidt om, hvis man gerne vil starte sin egen samling, hvad man skal gøre. Og det er også lidt omkring, hvis man laver cocktails, nu sidder vi jo i en dejlig bar her, så det er jo relevant også. Og så hvis man har lyst til at tage det til next level, og man måske vil tage en tur over til Kentucky og besøge det som turist, så giver jeg også nogle gode råd. Og kapitlerne, de er sådan lavet sådan, at de starter meget som begynder, og så kan man så fordybe sig mere og mere. Så jeg går sådan relativt store detaljer i nogle af delene på, hvis man har lyst til det. Okay, og hvis man gerne vil læse mere om dig, og jeg går ud fra, det er ikke det eneste, du har lavet, der er en blog måske? Ja, det har jeg. Så jeg driver også sammen med en god ven, der hedder Hasse Berg, straightwhisky.dk, som er en blog på dansk, som er dedikeret til amerikansk whisky. Vi laver typiske reviews på den. Ja. Okay, vi skal nok skrive linket nedover, så I kan se det. Yep. Tak. Amerikansk whisky, jeg synes, det er en fascinerende ting, fordi at, jeg har jo en uendelig diskussion omkring, hvad amerikansk whisky er det overhovedet whisky? Jeg har jo min holdning, og de har også selvfølgelig deres, især dem, som går meget på skotsk whisky. Ja. De har en meget anderledes... Præcis. Men det tænker jeg, det vender vi lige lidt senere. Ja. I hovedtræk, bogen, hvad kan man forvente? Ja, du kan i hvert fald forvente, at hvis du enten slet ikke kender til whisky, så er den for dig. Hvis du har drukket skotsk whisky et stykke tid, og lige tænker, hvad er det her bourbon, rye, whisky, eller noget af det, er der overhovedet whisky, så er den også for dig. For jeg kommer ind på, hvad forskellene på skotsk og irsk whisky er, og amerikansk whisky. Og det giver også lidt tip om, hvordan man smager det, og de forskellige produktionsmetoder. For der er faktisk 34 forskellige officielle amerikanske whiskyer. Jeg kunne selvfølgelig ikke dybden med alle 34, så tror jeg, man var faldet søvn. Men hovedområderne som bourbon og rye whisky og wheat whisky går jeg ind på. Ja, og det er jo faktisk ret interessant, for der er så mange whiskyer, man ikke rigtig kender til. Ja. Altså, nu bare en, jeg kan huske, det er sådan en Colorado whisky. Ja. Det er sådan en meget lille en, ikke? Ja. Men den findes, og mange, som ikke kender det amerikanske marked, de aner slet ikke, at de her findes. Nej, lige præcis. De tænker, okay, Jack D. og deres bourbon. Og så er der den anden diskussion, er Jack Daniels en bourbon? Ja, jeg kan godt fortælle dig det, hvis vi kommer ind på det lidt senere. Så, ja, fordi det er jo et helt specielt område. Og der er mange, når de tænker amerikansk whisky, så tænker de med det samme Jack Daniels, eller måske Jim Beam. Men der er så meget utroligt mere i USA, og nogle af de flaskerne har vi hernede for enden. Der er mange producenter, og rigtig mange dygtige producenter, ligesom der er i Skotland selvfølgelig. Og en ting, jeg har bemærket, det er, at nogle af de der mindre dygtige eller mere mainstream, de laver faktisk også gode produkter. Ja. De bliver bare ikke brandet under deres mainstream produkter. Nej, det er rigtigt. Og det er jo ret interessant, at de ikke skilter med det på den måde. Præcis. Ja. Det har jeg ikke set andre steder. Nej. Jo, faktisk Irland. Jameson. Okay, Jameson. Ja. Okay. De gør det jo også på nogle af deres high-end produkter. Ah, okay. Ja, det synes jeg også er interessant at bemærke. Men i dag handler det ikke om irsk, det handler simpelthen om amerikansk. Ja, præcis. Hvordan kan det være, at du tænkte, nu skal jeg skrive en bog omkring det her? Ja, men den korte udgave, det var, at jeg har prøvet i mange år at sådan gå i gang med skotsk whisky. Det har været lidt svært for mig lige at komme i gang, fordi jeg var nybegynder til whisky, og jeg har åbenbart startet med de der meget røget og meget maltede whiskyer. Så jeg har egentlig gået og ærget mig en lille smule over det. Så var der en god ven, der inviterede mig på en whisky sour. Og jeg sagde med det samme, nej, jeg er ikke sådan tit der røget cocktail. Så sagde han, jamen, en whisky sour er lavet på bourbon. Det er jo ikke røget, og jeg tænkte, bourbon, hvad er det? Er det ikke noget billigere amerikansk whisky? Og så prøvede jeg altså den her whisky sour for første gang, og så tænkte jeg, det var godt nok. Det må jeg lige gå lidt mere i dybden om. Og så var jeg i USA på et tidspunkt,
gik op i en bar, og så sagde til bartenderen, der tog imod til mig, I need a bourbon. Så sagde han, don't we all. Så var stemningen ligesom, så var stemningen ligesom lagt. Så fortalte jeg, at jeg var nybegynder, og så fik jeg noget, der minder meget, meget, meget tæt om Mitchell's American Whiskey. Og jeg var bare hooked lige der. Og så tænkte jeg, nu må jeg simpelthen fordybe mig, og fandt ud af, at der ikke var skrevet noget på dansk. Så tænkte jeg, jamen, hvorfor ikke dele den viden, som jeg så hentede frem på de der par år med andre, og så blev det altså til bogen her. Så det var lidt sjovt. Og det er jo sjovt, fordi det er en klassiker. Der er rigtig mange, som når du bliver interesseret for whisky, så siger de, du skal lige prøve det røget. Ja. Og det er sådan lidt, ja, det hjælper ikke for dem, som gerne vil ind i det. Nej. Og bare skal have en røgpumpe. Nej, præcis. Fordi hvis du ikke er vant til at ryge cigarer, så er det ikke en fornøjelse at starte ud i det. Nej, det er noget, vi er nødt til at bygge op. Jeg plejer at sammenligne det med oste. Ja. Du kan ikke få en, som ikke er vant til at spise oste, lige pludselig få en blå ost, ikke? Eller en grøn ost. Ja. Det er bare for meget. Der er ikke noget sådan dårligt, men det er bare kakao lige ansigtet. Præcis. Ja. Har du drukket noget før, så, som du var vant til, cognac eller ja, rom? Jeg kommer fra cognac og rom. Det er måske ret klassisk, og egentlig skiftet fuldstændig til amerikansk whisky. Og det er sjovt, når du siger det. Jeg har købt mere og mere lidt skotsk whisky, efter jeg er kommet i gang med amerikansk whisky. Det er jo faktisk det pointe der også. Ja. De rigtig peated skal jeg stadig lige vende mig lige til. Men for eksempel vores single malt, som ikke er så peated, er jeg begyndt at kunne lide mere og mere og mere. Så jeg er kommet ind den anden vej frem, kan man sige. Og jeg har et lille sidespørgsmål. Har du fundet en røget amerikansk whisky? Ja, det har jeg. Jeg tror, hedder den Westland, der laver en, de laver en peated, som er faktisk lavet på malt også. Og de laver faktisk en, som er brugt med en bourbon-opskrift. Vi kan måske komme ind på, hvad bourbon er. Men den er også peated, men der er godt nok langt mellem, der er peated amerikanske whiskyer. Jeg tror, der findes en håndfuld, har jeg fundet. Jeg havde også hørt, jeg kan ikke huske nogen navn, men jeg havde også hørt, der var en eller to. Ja. Jeg har fundet fem, så der kan vi måske sætte linket til, hvis det er. Hvad hedder det? Lige kort, hvis I ikke er vant til whisky, hvad er bourbon? Ja, så man plejer at sige, all bourbon is whisky, but not all whisky is bourbon. Så bourbon er bare en whisky-type, ligesom skotsk er en whisky-type. Omkring bourbon, der er nogle regler. Den skal lave af minimum 51% majs. Man kan godt være 100%. Men minimum 51%, og så skal den lagres på helt nye træfade, som er lavet af som er brændt på indersiden, for kullet på indersiden. Og så er der nogle andre regler. Der er ikke nogen regler til, hvor længe den skal lagres. Det er der mange, der tror. Den kan være lagret 1 sekund og stadig i bourbon. Og så er der også mange, der tror, at den kun bliver lagret i Kentucky, men den kan laves i alle 50 amerikanske stater. Men øvrigt kun i USA. Man må ikke lave bourbon uden for USA. Det er den eneste amerikanske whisky-type, som er ligesom koncentreret til USA. Der var en lovgivning i 64, som fastsatte bourbon som en amerikansk ting. Så I tog egentlig gerne lave det i Hawaii? Eller på Hawaii? Ja, Hawaii og Alaska, hvis det er det, man løser. Man må ikke lave det i Mexico, man må ikke lave det i Canada. Præcis. Og før 1964, rigtige samlere, de kan faktisk finde Mexican bourbon og Canadian bourbon. Det står der på etiketten, men det må man altså ikke mere. Se, det var interessant. Ja, så kan man virkelig, hvis man vil kigge på det. Så fik vi i hvert fald det grundlæggende fundament, fordi der er rigtig mange, der tror nemlig, at bourbon er noget helt andet end det er. Ja. Og der er bare nogle faste regler, og der er det der med alderen. Det synes jeg måske, du kunne nævne, for der er nogle regler med alderen, men ikke helt specifikt på at kalde bourbon, men der er en spis leder mere efter. Ja, der er tre regler, jeg lige vil nævne. Altså, der er ikke nogen regler for, hvor længe den skal lagres, men hvis man skriver straight bourbon, som nogle af de her har, så skal den være lagret i minimum 2 år. Og hvis man skriver bottle and bond, som er en helt speciel kategori, så skal den være minimum 4 år. Og så er der en ekstra god regel, det er, at hvis flasken er lagret i under 4 år, så skal det stå på etiketten. Hvis det er over 4 år, så behøver man ikke. Og det vil sige, at det er meget godt for forbrugeren, for så ved man, hvis der ikke står noget på etiketten, så ved man, så er det i hvert fald minimum 4 år. Og det er også derfor, en af dem, der er her for eksempel, den er kun lagret i lidt over 2 år. Og ganske rigtigt, så står der bag på her, lavet i 26 måneder, det skal der sætte lovgivningsmæssigt. Det er ligesom man har i Europa, hvor en whisky skal være 3 år gammel. Ja. Men derudover, så er der ikke nogen regler omkring det. Så der fik jeg det, hvis det er... Ja, det er simpelthen reglerne. Jamen, jeg tænker egentlig, at nu skulle måske snakke lidt om det, du havde med. Ja. Og det, jeg også har haft. Ja. Hvor vil du starte? Hvor giver det mening at starte? Altså, jeg synes faktisk, at jeg vil starte med en af dem, du har haft med. Ja. Fordi det er en af dem, jeg altid, folk, der gerne vil introduceres til amerikansk whisky, der er Mitchell's American Whisky. Det er faktisk ikke en bourbon,
for den er ikke blevet lavet på nye fader, den er blevet lavet på brugte bourbon fader. Så derfor må man ikke skrive bourbon. Men det er en rigtig, rigtig god begynder whisky. Den er mild, den har en god sødhed, og alkoholprocenten er 41,7, så den er ikke, den er ikke så høj. Så det er en rigtig, rigtig god begynder whisky, Freja. Skal vi have lidt op? Ja, ja. Ja. God lyd også her. Ja, præcis. Og Mitchell ligger i, i Kentucky og har hovedsæde lige ude for Louisville. Og så noget, der undrer sig over det her mærkelige navn, Mitchell, så er det, den gamle ejer havde to sønner. Den ene hed Michael, den anden hed Peter. Så det var en sammensætning af de to navne. Så det er sådan en lille tidbit der. En lille simpel effekt der. Præcis. Ja. Og så plejer jeg jo, at når man lige smager på whisky her, det bedste råd, jeg nogensinde har fået, det er, at når man dufter til en whisky, og holder munden en lille bit smule åben. Fordi hvis man bare dufter til den, så får man en del alkohol op i næsen. Hvis man åbner munden bare en lille bit smule, så forsvinder alkoholen en lille smule. Det kan du kunne fornemme det, og det vil sige, at de resterende gode duftindtryk, de får mere magt, og det er faktisk det, man er interesseret i. Man skal selvfølgelig ikke holde munden så lukket, så ser man jo dum ud, ikke? Men bare mund en lille bit smule åben, og det gælder virkelig alle spiritustyper. Og hvad vil du give af tips? Altså, jeg har jo mine egne tips til, når folk skal smage en whisky for første gang, eller de ikke er vant til at smage. De måske har smagt det en eller to gange. Ja. Hvis man, fordi det er jo lidt svært, når man læser i en beskrivelse, så står der, jamen, der er kardemommen, og det skal vi lige understrege, det er ikke fordi det er i, men det er fornemt, som vi får fra. Ja, der er netop ikke noget i. Ja, ja det er det. Ja. Men der er det lidt svært, hvis man er helt ny. Så sådan, nå, der er det her, der er det her, der er det her. Ja. Altså, hvis man virkelig gerne vil det her, så er der sådan en smagesæt, hvor man kan dufte til de rigtige dufter, og så kan man se, at man kan fange det tilsvarende whisky, men så skal man være ret entusiastisk, hvis man kører sådan et helt smagesæt der. Men det som man måske kunne gøre, det er, at de fleste amerikanske whiskyer, der er i hvert fald i bourbon og også lidt American whisky, der er det her vanilje, som man godt kan dufte en lille smule, hvis man lytter efter, eller hvis man dufter efter. Og det er fordi, at vanillin, det er noget af det, der er inde i egetræet, så det er noget af det, man kan dufte efter. Så det kunne man måske prøve lige, og så er der måske lidt karamel og lidt farin. Måske lidt æbler, så lidt bagte æbler måske. Så den her sødme, man typisk finder i amerikansk whisky, den kommer simpelthen fra læringsprocessen i egetræet. Man siger ca. 80% af smagsindtrykket. Det er jo svært lige at vurdere, hvordan man måler det, ikke? Det kommer fra læringsprocessen, så den er enormt vigtig. Og den er også beskrevet meget detaljeret ned på molekyleniveau. Ikke for at afskrække nogen, men der er et lille specielt kapitel, hvis man virkelig er nørd. Så ja. Nu skal vi ikke prøve at smage det. Ja. Det er stadig et indtryk af tanninerne fra en, synes jeg, selvom det er brugte fade. Kan du smage den der sødme, som jeg talte om før? Den er utrolig nem at gå til. Ja, den er super nem at gå til. Ja, så. Og egner sig enormt godt i cocktails også, hvis det er det, man vil. Og så isterninger eller ikke isterninger, det er jo ja, jeg drikker ikke selv isterninger. Det er jo nogen, der har meget skarpe meninger omkring det, så jeg har den holdning. Altså, hvad der virker for dig, det er jo det rigtige. Det er klart, hvis alkoholprocenten er høj, og man er nybegynder, så kan det godt være en god idé lige at tone en lille smule alkoholindtrykket ved at komme en isklub i. Det er det samme trick, man bruger med vand. Ja. Hvis man er ny til det, og man skal til at smage noget, så kom lidt vand i. Ja. Ikke for connoisseur, for det er ikke alle connoisseur, der kan lide det. Ja, præcis. Men for nybegyndere, så er det en god ting, hvis du har svært ved at dufte, hvad der er i. Ja. Så er det også som, det ligger et låg på den der spand. Netop. Så på den måde fremhæver du mere. Og det er rigtig smart med det der vand, fordi lige start, da jeg hørte om det, så tænkte jeg, 3 dråber vand, altså hvordan skulle det kunne ændre smagen? Ja. Men her er netop duftindtrykket, der bliver ændret, så næsten snyder dig til at tro, at whiskyen smager måske bedre eller anderledes. Så det er noget at gøre med, at der er sådan et enzym eller en molekyl, der hedder gaiakol, som hænger fast ved de der alkoholmolekyler nede i whiskyen. Og lige så snart overfladen kommer ind i kontakt med det her vand, så søger de der gaiakol-molekyler op til overfladen og så op til næsen, så man får et bedre indtryk, selv hvis det er 2-3 dråber. Det er jo interessant, at så få dråber kan gøre det. Ja, men det er det. Ja.
Det var måske lidt nørdet det her, men... Nej, men ja. det er helt fint. Altså, det er, jeg har jo altid blivet spurgt, hvis jeg har holdt smagen, sådan, ja. Hvad er i grunden, ikke? Ja, ja. Der kunne ikke komme så detaljeret. Bare sådan, at det var noget med molekylerne ja, at gøre. Ja, ja, præcis. Ja, ja. men det ligger i hvert fald et låg på, smidt fornemmelse. Ja, helt klart. Ja, lige præcis. Og den her, hvis du er vant at drikke rom, så er det ikke rigtig godt start. Ja, absolut. Den ligger lige op af ja. Næsten en rom. Ja, præcis. Ja. Og så også, hvis man skal prøve flere samtidig, måske ikke hælde særlig meget op. Det er klassikeren, man er entusiastisk, og man sidder med gode venner, så hælder man godt op, men det skal man altså lade være med at gøre. Så ja, ja. Godt, skål. Det var godt valg til mig. Ja, så har vi jo andre ting med os. Yes. Er der noget, du vil prøve, eller skal jeg vælge noget? Jeg synes, du skal vælge. Ja, en af dem, som jeg er meget glad for tiden, det er den her Four Roses, som jo har levet sådan en lidt omtumlet tilværelse. Den blev set ned på af mange, for mange år siden, sådan en lidt, ja, lidt dårlig blended whisky. Og den var faktisk på det amerikanske marked i en periode, hvor det var det aller billigste produkt, man overhovedet kunne købe. Men det har altså fået en renaissance, i dag er Four Roses sådan et rimelig velrenommeret mærke, og de laver altså en gang om året sådan en speciel udgave her, som består af fire forskellige blandinger af nogle af deres rigtig gode produkter, og de laver den sådan en gang om året, og de laver den med det, der hedder barrel strength, og det betyder, at i modsætning til nogle af de andre her, så hælder man altså ikke vand ned i whiskyen, efter det kommer ud af tønderne, det er direkte fra tønderne og så ned i flasken her, så skal vi ikke prøve den? Ja. Og den, der er faktisk folk, der skriver sig op til sådan en her. Ja, præcis. Den var heller ikke helt nem at finde. Altså for, hvad var det, 4 år siden, så tror jeg godt, man stille og roligt kunne finde en. Ja. Jeg tror også, den kostede omkring det halve dengang. Ja, lige præcis. Altså jeg var lige en af, altså den kostede, for 4-5 år siden kostede den her 400-500 kroner, gætter jeg på. Og jeg var lige en at kigge her sidste uge, den går for 2.000 til 2.500 i butikkerne i Danmark, og det er jo crazy. Ja. Altså det er en god whisky. Ja, det er en god whisky, ja. Men 2500, den for er mig personligt er den ikke det værd. Nej, den er blevet hype meget. Ja, det er den. Ingen tvivl om det. Altså det er en super god whisky, ja. Men man skal også have den rigtige pris for den. Og når man kigger på farven, kan man også se, at den har den der fulde fadstyrke. Den er ikke blevet, der er ikke kommet vand i. Duften, oh my god. Og der er vanilje endnu mere fremtrædende. Der er nærmest sådan nogle tropiske frugter, der peger måske eller et eller andet. Det er sådan lidt svært lige at sætte fingre på. Det er helt klart. Ja. Og noget af den whisky, der er i, er 21 år gammel. Så jeg har altså brugt nogle af deres gamle fader også, så det er interessant. Og det skal lige siges, det er det væsentligt sværere at producere noget af 21 år i USA, end det er. I Skotland for eksempel. Ja. Og det har også noget at gøre med, at der er mere varme i USA, og så noget at gøre med, at faderne er helt nye og brændte på indersiden. Så det vil sige, at der kommer mange tanniner og smagstoffer i efter 20 år. Det er næsten på grænsen af, hvad man kan, vil sige. Der er ikke meget over 20 i USA? Nej, der er nogle ganske få. Der er en håndfuld, der laver dem over. Der er en på 23, en på 25, og Victor laver jo en på 30. Ja, de laver en på 25, som ligger ved omkring 20-25.000. Ja. Kroner. Det var ikke det, den kostede i starten. Nej, præcis. Så, ja, skal vi smage? Den smager slet ikke af den styrke, den har. Nej, præcis. Det er mere olieret. Meget mere olieret. Man kan også se gardiner her, eller hvad man kalder det. Det er virkelig, virkelig flotte. Så, en flot whisky. Helt sikkert. Gardinerne er jo det her drupper, vi kan se her. Ja, præcis. Ja, man har lidt det samme udtryk på vinen, men det findes altså også i whisky. Så der er virkelig god viskositet og olieret, som du siger. Det er lige præcis. Så. Og så gør man også det, at man filtrerer dem ikke, de fleste whiskyer. Det kan give en lille smule grums, eller sådan noget bundfald, som kan ses lidt mærkeligt ud. Det typisk nok bliver meget, meget koldt. Ja. Så der er nogen, der filtrerer det bort, men så tager man også nogle af de gode smagstoffer væk. Så de fleste bourbon-entusiaster, de vil have noget, der ikke er filtreret. Man kalder det non-chill filtered. Det kan man kigge efter på etiketten. Så det står på mange glasker i hvert fald. Ja, lige præcis. Ja.
Og hvad vil du sige er den største modstand, du møder for folk? Nu snakker om, at i starten med whisky, det... Ja, altså det er det klassiske med, jamen altså bourbon er jo ikke whisky. Og de er lavet på majs, og det er noget andet end skotsk whisky, og det er ikke lige så godt som skotsk whisky. Jeg er kommet der til, jamen det er ikke et spørgsmål om, hvad der er bedst, amerikansk eller skotsk whisky. Det er bare to forskellige typer. Ligesom man har vin fra USA, og vin fra Frankrig, og vin fra Italien osv. En modstand med det er, at det er ikke lige så godt som rigtig whisky. Det er måske det, man mest møder modstand med. Og så tror de fleste jo er Jack Daniels. Og Jim Beam er det eneste bourbon, selvom Jack Daniels faktisk teknisk set måske ikke er en bourbon, hvem ved. Ja, det er det, vi starter ud med at sige. Ja. Er det en bourbon? Ja, så det der sker, det er, at reglerne, jeg kan gøre det meget kort, reglerne er meget, meget klare. Det er, at når bourbon, eller når whiskyen er blevet destilleret fra destillationsapparatet, fra det tidspunkt til den kommer ind i tønden, så må der kun tilsættes én ting, nemlig vand. Det er det eneste, der er tilladt. Og Jack Daniels gør det, at de filtrerer den her nye whisky, som jo er helt gennemsigtig i øret. De filtrerer den gennem noget ahorn, der brænder sådan noget forkullet ahorn, for lige at fjerne nogle urenheder, og inden de kommer ned i tønden. Og så er der nogen, der siger, jamen hov, så man filtreret, det må jo give en eller anden form for smag til whiskyen, og derfor har han overtrådt reglerne, og derfor ikke kan kalde jer en bourbon. Og så er der nogen, der siger, jamen lige snart den kommer ind i tønden, der er jo alligevel forkulning på indersiden af tønden, så det er jo det samme. Og filtreringen fjerner nogle ting, mere end tilsætter. Ja. Så man er blevet enige om, at man ikke kan blive enige. Og lidt sjovt, så hvis man spørger Jack Daniels selv, de jo har jo helt klart svar, at de er ikke en bourbon. Nej, de er Tennessee whiskey. De er Tennessee whiskey, så man vil aldrig kunne finde en Jack Daniels flaske, hvor der står bourbon på. Så er det simpelthen Tennessee whiskey, eller Tennessee rye whiskey. Så ja, sådan er det. Så de lærte har skændtes nu i 4-5 år, og skænderierne på Facebook sådan noget, de tonede lidt ned, for man har fundet ud af, at man kan ikke rigtig blive enig. Så ja, man kan sige, who cares. Men det er en sjov historie. Ja. Ja. Ellers nogle ting, du vil give som tips, altså hvis du er ny ud over køkkenbog, det er jo ja, oplagt. Ja, præcis. Jamen jeg vil sige, hvis man vil prøve det, start med en whisky, som er sådan let tilgængelig, og som sagt igen, den her Mixers American Whisky er et rigtig godt eksempel på det. Start med en whisky, som ikke har alt for høj alkoholprocent med, måske lige at komme i gang med det. Prøv, hvis man skal opbygge sin egen samling, og både tage en bourbon eller en rye whisky. Rye whisky har nogenlunde til samme regel som bourbon, bortset fra, at der skal så være 51% brug eller mere, hvor bourbon er 51% majs eller mere, og derudover er reglerne cirka de samme. Prøv sådan lidt forskellige. Og så også prøv at eksperimentere måske med en lidt en, som har en lidt højere alkoholprocent. Fordi amerikanske whisky har en tendens til at have relativt høje alkoholprocenter sammenlignet med mange andre whiskyer rundt omkring i verden. Og det skal man lige vende sig til, men omvendt, når man så vender sig til det, så er der no way back, så er man too hooked. Men man kan jo altid komme lidt vand ned, som vi snakker om, førlandingsklubben. Ja, ja. Så det kunne være sjovt at prøve det. Og så lave en lille smageaften, og så se, om man kan smage forskellen på de forskellige. Det bliver mere min anbefaling. Og nu har vi også nogle andre whisky, jeg tænkte, du ja. Kan nævne. Ja. Altså, nu tog du den her. Ja. Jeg synes, det kunne være interessant at snakke om. Ja, lige præcis. Og det er jo fordi, det er her, hvor Skotland møder USA, kan man sige. For det her, det er, for det første er den fra Texas of all places. Og så er det en single malt whisky. Så den er altså lavet stort set på samme måde, som malt whiskies er, eller single malt whiskies er i Skotland. Man kan sige, at den måde, som malten, nu skal vi ikke gå ind i alle de tekniske ting omkring det, men malten, det gør jo, at det almindelige bygkorn, som begynder at spire, og så tørrer man den, fordi de der spire, der er et enzym, der hedder amylase, som kan konvertere det der stivelse, der er i kornene, til sukker, så man kan lave alkohol. Men de her vælger altså at tørre deres malt med almindelig varm luft. Og det gør, at den der meget røde smag, som jo kommer fra tørv i Skotland, ja. Det engelske ord for tørv er simpelthen peat. Og alt det røg, der kommer fra det der tørv, det er derfor mange skotske whisky smager lidt smule røde. Så den er lavet på præcis samme måde. Men altså, det er en amerikansk udgave fra Texas, i stedet for en skotsk udgave. Og den er ikke røget overhovedet. Vi kan jo lige prøve at smage en lille smule, hvis... Skal vi... Ja, vi holder lige et par glas. Vi holder pause her. Ja.
Nå, så er vi straks tilbage efter en lille kort pause. Ja, og fået et glas mere. Vi har fået et glas mere. Ja. Godt. Ja, lad os prøve den her. Jeg ved ikke, om man lige kan fornemme her på kameraet den meget, meget dybe farve. Den er ret mørk. Den er meget mørk. Og det er jo interessant, fordi du kan selv se her, at den er lagret i 26 måneder. Ja. Og det er klart, hvis man er skotsk whisky-entusiast, så man tænker 26 måneder. For det første er det helt ulovligt. Man skal jo have minimum 3 år, men man tænker, at det er umuligt at lave god whisky på 26 måneder nu. Nu er jeg spændt på, hvad du synes. Har du prøvet den før? Nej, det er første gang, jeg ser den her flaske. Ja, præcis. Den er virkelig, virkelig mørk. Ja. Prøv at se her. Den er altså lavet på 100% maltet byg. Det er også imponerende, at på så kort tid, så har den fået så meget farve. Og det er jo simpelthen fordi, der er varmt i Texas, og de fylder tønderne typisk om vinteren. Og så, når det bliver sommer, og temperaturen virkelig stiger i Texas, så stiger trykket også i de tønder. Så det vil sige, at den her whisky, den presser sig simpelthen ind i de her tønder, i træet, hvor der er forkullet inde i der. Og så, når det bliver koldt, så trækker det sig tilbage igen. Man snakker om, at whiskyen trækker vejret. The whisky is breathing, siger de. Og det vil sige ind og ud og ind og ud i løbet af de her måneder. Og der er ovenikøbet nogen, der sådan kunstigt laver årstider ved at sænke temperaturen og hæve temperaturen inde i lagringslokalet. Og så ryger altså whisky ind og ud af det her forkullede træ. Og det er derfor på 2 år, man tror simpelthen ikke, det er muligt, at det kan komme dertil. Men, er det her private selection, eller er det noget, man faktisk kan købe? Det her, det kan man faktisk købe. Okay. Så det her, det er ikke engang en private selection. Så, altså ikke her i Danmark? Det er lidt sjovt. Du kan godt købe dem i Danmark. Der er et par butikker, men det er lidt sjovt. Hvis man køber den i Danmark, så står der ikke Texas Single Malt Whiskey. Der står der Texas Single Malt Spirit. For det er ulovligt at skrive whisky i Europa.